Nu er vi glade i dag, fordi solen skinner, ikke? Ja, siger du? Det skal vi med en ristet. Bare en almindelig ristepølse? Ja, tak. Ja. Hvad skal du have til? Ketchup, sennep og brød? Og ja, tak. Jeg har remoulade. Ja. Men af ting, du bruger, der er tangen det aller vigtigste. Fordi den tager du alt med. Man står jo ikke sådan og tager på tingene, så når du bruger den til alt. De fleste bruger også tangen til agurk, men der kan jeg bedst lide at bruge sådan en her, så det er jeg den eneste, der gør. Du tager en så er det ikke tangen? Nej, ikke når jeg åbner den. Så bruger jeg en oplukker. Ja. Men til alt andet vil jeg sige, der bruger jeg tangen. En gammeldags hotdog af ketchup, sennep og råløg. Og når der kommer en ordre på det, så bliver jeg faktisk helt glad, fordi at der er noget nostalgi over, at sådan er en hotdog. Folk vil have chili og hvidløg og alt muligt på i dag, og det hører slet ikke til. Men det får det selvfølgelig. Ja, så har det. Skal du have. Hej. Hej. Man har flere forskellige. Jeg tror, jeg har 10 forskellige, og nogle ligger godt i hånden, og dem værner du om og ikke vil af med. Nej, så ryger der en ud mellem affald, og så knækker de herop, fordi de bliver brugt meget. Så knækker de simpelthen af mørner. Ligesom en kok har en kniv, som man elsker. Jeg kan simpelthen ikke fordrage, hvis min tang er væk. 25, tak. Skål. Så hvis der skulle laves en pris med et eller andet, man kunne glæde pølsemanden med, så skulle det være den gyldne tang eller sådan noget. Ja, Ole, kan du ikke snart blive indstillet til den gyldne tang, om jeg må spørge? Jo, jeg vil godt have, at du skal have den gyldne tang. Nej, jeg tror lige, jeg skal have et bøfsandwich også. Ja. Til dessert? Ja, det må det være. Det må det være. Og vil jeg ikke have.